Ja, nu er jeg på YouTube med ASN her, og lad os da lige prøve at se, vi har der en SVP i USA, som lige har købt sig en lille Ferrari. Det her, det er YouTube, vi sidder og ser på ASN's nye videotelefon, og det er jo egentlig ret interessant. Og den er omvendt. Y'all pop the trunk, I pop the hood for Ferrari. And she got the good, and she got that, I got the hood. Ja, man kan jo spørge sig selv, hvis sådan en videotelefon her bliver lanceret på det europæiske marked og det danske marked nu, kan jeg vide, hvor mange SVP'er vi så kan bygge, der kommer til at køre Ferrari. Det bliver jo spændende. Følg godt med på ASN hjemmesiderne. Nu er der simpelthen verdens bedste telefonprodukt.